Så er det mig en fornøjelse at byde velkommen til dette års sommerstævne 2009. Under temaet Vi vandrer sammen, og vi håber, at stævnet i år kan være sådan en ramme, hvor vi kan komme sammen som lokale menigheder og bare dyrke fællesskabet og dyrke hinanden og have en oplevelse af, at vi hænger sammen med noget, som er større. Vi vandrer sammen i mange forskellige ting. Vi vandrer blandt andet sammen i vores forskellighed, og den vil også blive udtrykt ved stævnet i år, hvor der vil være en mangfoldighed af tilbud, både sådan på tværs af generationer, men også i forskellige udtryksformer, både i gudstjenesteformer og også i de streams, der er arrangeret. Så forsøger vi at ramme og vise og få i spil den mangfoldighed og den forskellighed, som vi repræsenterer rundt omkring i de lokale menigheder. Ja. Og du vil opleve mange forskellige slags møder. Du vil opleve, at der ikke er så mange fælles møder mere, som det plejer at være, men at du har mulighed for at vælge det, der passer til dig. Den måde, som du vil tilbyde Gud, og den måde, som Gud kan møde dig på den bedste måde. Der vil være mange forskellige møder. Vi opgraderer for eksempel også streamsene. Der vil være så mange streams, at du bare overhovedet ikke har mulighed for at være med i dem alle sammen. Men du er nødt til at vælge. At vandre sammen er et helt gammelt bibelsk udtryk. Det betyder at leve sammen med Gud. Det er hvordan vi udfører vores liv sammen med Gud og sammen med hinanden. Når det drejer sig om det, så kommer vi til at kigge lidt på en mand, der hedder Abraham. Men i det nye testamente, som kendetegner det nye testamente, og kendetegner faktisk den kristne tro, så viser det sig, at Abraham er figuren, der hedder troens far. Vi har nogle morgener, hvor vi samles til bibelundervisning, til fællesskab. Hver eneste morgen omkring et tema omkring Abraham. Og de morgener kommer til at præge meget af vores stævne. At vandre sammen betyder også, at vi er i en bevægelse i, at vi flytter os. Den kristne tro kan aldrig stå stille. Det er ikke bare, at vi har oplevet noget, men at vi kan til at bevæge os frem i noget, som Gud er i. At vandre sammen, det er også at vente på hinanden. At vente på hinanden betyder, at vi nogle gange bliver nødt til at trække et skridt tilbage for at gå frem sammen med hinanden. Sammen, ikke bare menneskeligt set, men sammen, fordi vi har et formål sammen med Gud. Og det er det, vi prøver at gøre i det her stævne. På en helt særlig måde. Det er at vandre sammen og opleve, at Gud møder os. Det er også spændende at møde som et tema, der hedder at vandre sammen. Fordi det er et nej til at sige, det er bare mig og Gud. Det kommer til at handle om dig, os og Gud. Og det er det, der bliver vores fokus. Hvordan vil vi gøre det? Det vil ske ved møder. Det vil ske ved, at vi kommer sammen i seminarer. Det vil ske ved bibelundervisning. Det vil ske i lovsang. Det vil ske i bøn. Det vil ske ved, at vi spiser sammen. Jeg tror også, det kommer til at ske ved, at det er nogle af os, der kommer til at græde sammen. Men det kommer også til at ske ved, at vi kommer til at leve sammen. Vi kommer til at opleve meget forskellige træning. Men det bliver et stævne, som kommer til at udfordre dig. Det kommer til at udfordre mig. Hvad vil vi? Og Gud kommer, og han lover, at han vil være midt i blandt os. Ikke bare for at være sammen med os, men for at vandre sammen med os. Det kommer til at ske ved workout, hvor kirken kommer sammen, bliver styrket og bliver bevæget. Jeg tager på stævne, fordi her hygger vi os, som I kan se rigtig meget. Vi får en masse uhyggelige sociale samvær og en masse andre gode ting og oplevelser. Jamen, jeg er taget på stævne for at møde nye mennesker og for at være sammen med dem, jeg kender. For at møde et rigtig hyggeligt fællesskab og være sammen om det, vi nu har valgt at være sammen om. Ja, jeg tager på stævne, fordi at, jeg kommer i Apostolisk Kirke i Vejle, og der er et rigtig godt sammenhold hernede på stævne. Og jeg har været med i Himmelstormer i nogle år med teenagearbejde, og det nyder jeg. Og det er rigtig godt. Jeg er på landslaget, fordi at det er så fedt ting herovre, at møderne eller der er lovsangsene bare så fedt, når vi er ude ved stranden. Jamen, jeg tager på landslejr, fordi at der er så dejlig lovsang, og man møder bare Guds nærvær. Det er bare så dejligt at møde ham. Det er bare sådan en mega fed lejr. Er der også nogle piger? Ja, der var så piger.
I hans vedkommende, ja. Men Min vedkommende. ikke. Så husk at tilmelde dig på www.stævne.dk, og så ser vi frem til en god uge i uge 29.